I denne video skal vi se på, hvordan man kan arbejde med cirkler i GeoGebra 5. Og jeg har tegneblokken her og algebra-vinduet, og så kan jeg for eksempel klikke her, og så vælge cirkel ud fra centrum og punkt, eller cirkel ud fra centrum og radius. Så lad os sige, at jeg vælger cirkel ud fra centrum og radius. Så skal jeg klikke på centrum, det kan simpelthen være her, og så skrive det radius, og det kunne være 3. Så er den tegnet, klikker de her, så jeg kan rykke rundt på tegnefladen. Og herover der kan jeg se cirklens linje. Og hvis jeg så skal sige, at jeg i stedet for har cirklens ligning og skal taste den ind, så kan det være hernede i inputfeltet. Hvis det ikke er der, inputfeltet, så skal man lige heroppe i vis og klikke her. Nu forsvandt det, så klikker jeg her og får det frem igen. Og så kan jeg for eksempel sige, parentes begynd, x minus 10 ud af parentesen, i anden plus parentes begynd y minus 12 ud af parentesen i anden er lige med for eksempel 5 i anden. Og så har jeg den anden cirkel her. Jeg kan også gøre det, at hvis cirklen ligger et sådan mere besværligt sted, jeg tager lige og slæder den her, så tager jeg lige her og siger, at c parentes begynd, 20,35. Så har jeg tegnet centrum. Man kan godt nok ikke se det her, men det er tegnet. Og så går jeg hen i inputfeltet, og så skriver jeg for eksempel cirkel. Og så har jeg nogle forskellige syntakser her, og så kan jeg for eksempel vælge det, der hedder punkt og radius. Så klikker jeg på den, og punktet, det er jo så stor C. Så ser jeg pil højre, og radius, lad os sige, at det er 6. Så er cirklens linje stående herovre, og cirklen kan jeg så først finde, hvis jeg lige zoomer lidt ud. Der. Så kunne det jo for eksempel være, at jeg gerne vil finde den mindste afstand mellem de her to cirkler. Og det kan jeg gøre ved, at jeg kan klikke her på det tredje gardin, på den røde pil, og sige linjestykke. Og så kan jeg så sige her og her. Så kan jeg se afstanden fra centrum til centrum, det er 32,7. Og så kan jeg gøre det, at jeg simpelthen tager 32,7, og så trækker henholdsvis 3 og 6 fra, for det er jo de to radier. Jeg kan også gøre det, at jeg lidt mere besværligt klikker på den anden her, og så vælger skæringsværktøj, klikker på cirklen, klikker på linjestykket, og en gang til klikker på cirklen, klikker på linjestykket. Så har jeg to punkter B og D. Så kan jeg tegne linjestykket fra B til D. Og så kan jeg helt se over, at det er 23,7, der er den mindst mulige afstand mellem de her to cirkler. Jeg kan også gøre det, hvis jeg gerne vil finde en cirkeltangent. Lad os sige, at jeg har den her cirkel her, og så har jeg et punkt. Så vil jeg her punkt og punkt på. Og så gør jeg sådan her. Nu er det punktet her låst til cirklen. Jeg trykker det her på væg, så jeg kan vælge det frit. Jeg vil sige, at det er i det her punkt her. Og så hvis jeg skal finde tangenten, så finder jeg lige det tredje gardin, og så det fjerde gardin, og så tangenter. Så klikker jeg først på cirklen, og så på punktet. Så har jeg tangenten tegnet her. Der står godt nok på en måde, som egentlig kan bruge til noget udenbart. Så jeg højre klikker og siger y lige med x plus b. Og så kan jeg se tangentens ligning her.